Jeg har ofte været i tvivl om, hvorvidt denne særlige sag burde komme til offentlighedens kendskab. Den berører trods alt et gammelt navn, en respektabel familie og en række kvinder, hvis tillid blev misbrugt på den mest hensynsløse måde. Først da de vigtigste personer var gået bort, og kun minder og dokumenter stod tilbage, besluttede jeg at nedskrive begivenhederne. Det er den sag, som Holmes og jeg senere kom til at omtale som eventyret om brillerne ved kridtskrænten. Jeg vil her berette den så trofast som min hukommelse og mine notater tillader det. Det var en rå og tåget novemberaften i Baker Street, hvor kulden trængte ind gennem ravnerne omkring vinduerne. Jeg sad med avisen foran kaminen, mens Holmes med sin lange skikkelse havde taget plads i lænestolen nær vinduet. Han var fuldstændig optaget af et stykke gammel kridtsten, som han vendte og drejede i de slanke hænder. På stindens overflade havde han ridset små streger, og der lå en linal og et lommekompas på bordet ved siden af. Jeg havde længe lært ikke at stille for mange spørgsmål i den slags situationer. Jeg var fordybet i en artikel om udenrigspolitiske spændinger, da fru Hodson trådte ind med sin rolige værdighed. Der er en herre, som insisterer på at tale med dem, herr Holmes. Hendes tone røbede, at hun anså det for rimeligt, at han insisterede. Lad ham komme ind, min gode frue. Holmes lagde kridtstenen omhyggeligt ved siden af sig og lod de lange fingre falde til ro i sit skød. Kort efter trådte en, men en, som ved første øjekast måtte have været soldat. Han bar sin alder med rank ryg og krigsvandt værdighed, og det grå overskæg var kæppet med næsten militær præcision. Mit navn er oberst Jeffrey Armitage. Hans stemme var fast, men der var en næsten umærkelig rysten i den. Han tog plads på Holmes vink, men forblev stiv og oprejst på stolens kant. De har valgt en sen og kold aften til et besøg, oberst, men de er meget velkommen. Jeg må beklage ulejligheden, men sagen tåler ikke yderligere udsættelse. Der bør de ikke spille noget af den, men gå lige til sagen. Holmes foldede hænderne under hagen og betragtede vores gæst med det rolige, gennemtrængende blik, som jeg kendte så godt. Jeg er en gammel mand her, Holmes, og det jeg altid har frygtet mest er ikke fjendtlige skud, men skandale i aviserne. Mit navn har hidtil været pletfrit, og det samme gælder min husholdning. Nu frygter jeg, at en uhyggelig affære i mit hus kan kaste skygge over både mit navn og min værhus. Når de bruger ordet ulykke med den betoning, oberst, er det som regel fornuftigt at antage, at der kan være tale om noget andet end en simpel hændelse. Oberstens hænder klemte kort om stokkehåndtaget, og hans blik gled mod gulvet. Mit hus på Sussexkysten hedder Clave House, og det ligger, som navnet antyder, farligt tæt på kanten af en høj kridtskant. For få dage siden blev min unge mønling frøken Helen Vardur fundet forslået ved Kentins fuld. Hun lever, men svæver mellem liv og død, og hendes forlovede og hendes ledsager skal give forklaringer, og jeg ikke tør tro fuldt ud. Obersten tag et øjeblik, som om selve ordene gjorde ondt. De nævnte en forlovet, oberst. Hvem er denne herre? Han er en officer som jeg selv, en mand ved navn kaptajn Lionel S.D. Klager. Han er af gammel familie, men uden større midler, og han har længe talt om slægtens navn, der ikke må synke ned i forretningsmæssig fornedrelse. Og de har modtaget ham i deres hus og accepteret forlovelsen. Ja, jeg gjorde det med oprigtighed, for han virkede tapper og redelig. Men kort efter forlovelsen modtog jeg aviser, hvor der stod hentydninger til en gentleman, som under falske navne havde forført og ruineret kvinder med løfter om ægteskab. Beskrivelsen lignede kaptajnen for uroligende meget. Før jeg kunne tale med ham om det, skete ulykken ved Kenten. Jeg så, hvordan Holmes øjne fik det lille hårde lys, der altid varslede, at han havde fået færden af noget interessant. De nævnte også en ledsagerske. Hvem er hun? Hun hedder frøken Sarah Marsh, og hun har i flere år været en uundværlig assistent for min møndling. Hun læser højt for Helen, fører korrespondance og holder regnskaberne i orden. Hun er en beskeden kvinde i 30'erne og virker samvittighedsfuld, men der er noget ved hende, jeg ikke længere kan læse. De mistænker hende. Jeg ved ikke, om jeg tør kalde det mistanke her, Holmes, men jeg kan ikke få tage hende for viden. Hun hævder, at hun var i biblioteket med kaptajnen på det tidspunkt, hvor min mønding styrtede. Det var dem begge, der løb ud sammen, da jeg råbte, og som var de første ved Kentens kant. Alligevel blev et mærkeligt bevis fundet på en afsats i kæben og inde i huset ved Kennys Vidde. Hvilket bevis var det, oberste?
Et par guldindfattede briller blev fundet halvt begravet i kridtstøv på en smal hylde midt på klippen. De er ikke min yndlings, for hun bruger ikke briller, og inde i huset har jeg erklæret dem for deres. Jeg tog dem som en ubetydelighed og gemte dem i et skrin, men jeg fortrød hurtigt, at jeg ikke havde forstået deres betydning. Holmes lænede sig frem, og hans fingre trommede kort på armlænet. Briller siger de oberster. Jeg er et fint udført par med stærke glas. Jeg kan ikke bedømme styrken, men en læge, som sådan mente af bageren, måtte være stærk nærsynet. Og de mener, at disse briller har noget at gøre med ulykken, som måske ikke er en ulykke. Jeg tror ikke længere på tilfældigheder her, Holmes. Jeg tror, at min yndling er blevet udsat for et bedrageri og måske et drabsforsøg. Holmes rejste sig langsomt og gik et par skridt frem og tilbage på gulvet. De har undladt at tilkalde politiet, forstår jeg. Ja, jeg tilkaldte kun en læge, og resten blev holdt inden for husets vægge. Jeg har set, hvad avisernes slaver kan gøre ved en familiesager. Jeg ønskede ikke, at helens navn skulle knyttes til ord som ruin, forfølgelse og ægteskabssvindel. Deres hensyntager og anseelse er meget naturligt for en mand af deres stand. Alligevel kan overdreven frygt for skandale være forbryderens bedste allierede. De ønsker, at sandheden afdækkes, men uden offentlig skandale, hvis det er muligt. Det er min inderlige bøn her, Holmes. Hvis de kan afsløre sandheden og samtidig skåne min yndlings navn, vil jeg skylde dem en taknemmelighed, jeg aldrig kan tilbagebetale. Jeg lover dem intet, men jeg kan sige, at sagen interesserer mig i høj grad. Vil de være parat til at modtage os i Cliff House i morgen? Jeg vil sætte deres værelser i stand straks ved min hjemkomst. Jeg har toget fra Victoria i aften. Hvis de ønsker det samme tog, kan vi rejse sammen. Watson, hvad siger de til en tur til havet og en kridtskræns geometri? Jeg er til enhver tid rede, Holmes. Så vil vi ledsage dem oberst, og vi vil rejse med dem i aften. Obersten nikkede med synlig lettelse og rejste sig for at gå. Så overlader jeg denne sag i deres hænder her, Holmes. Lad den først komme ind i mit hoved, så skal vi siden se, hvad hænderne kan udrette. Da døren lukkede sig bag obersten, vendte jeg mig mod min ven. Jeg genkendte det sjældne glimt i hans øjne, som betød, at hans intellekt havde fået en udfordring, det glædede sig til. Holmes tog igen kridtstenen op fra bordet og lagde den på håndfladen. En klint med flere niveauer, Watson, en ulykke og et par stærke briller. Jeg vil ved med, at de i løbet af dage vil se, hvordan et enkelt par glas kan få en hel konstruktion af løgne til at styrte sammen. Jeg spurgte ikke nærmere, for jeg havde lært, at hans sind arbejdede bedst, når det fik lov at følge sin egen rytme. Vi gjorde os i stedet klar til rejsen og stod snart i det travle mylder på Victoria Station. Togturen mod Sussex var præget af novembermørket, som lagde landet hen i skygger og tåge. Obersten sad over for os og udvekslede kun få ord, som om hans tanker hele tiden var et andet sted. Holmes tilbragte det meste af tiden med lukkede øjne, men jeg vidste, at hans hjerne arbejdede uafbrudt. Jeg så flere gange hans fingre forme usynlige linjer på hans knæ, som om han tegnede Clintons profil. Selv lod jeg tankerne kredse om den unge kvinde, som måske var blevet skubbet mod døden af manden, hun troede, hun skulle giftes med. Da vi ankom til den lille kyststation, var det allerede fuldstændig mørkt. En vogn ventede på os, og vi kørte gennem fugtig tåge og saltlugt mod Cliff House. Huset trådte frem som en mørk silhuet mod den lysere himmel, og et sted langt nede kunne jeg høre havets monotone brusen. Jeg følte en sælsom kulde, der ikke kun stammede fra vejret. Vi blev ført ind i en højloftet forhal med en vis gammel, men ordnet fornemmelse. En ældre tjenestekvinde tog imod os med en dyb, respektfuld bøjning. Deres værelser står klar her oberst, og gæsteværelserne er gjort i stand. Hun talte dæmpet og lod blikket glide undersøgende over Holmes og mig. Obersten præsenterede os kort og overlod os til hendes omsorg, før han gik op ad trappen med tunge skridt. Kort efter sad vi ved et mindre bord i et sideværelse og fik serveret en enkelt aftensmad. Det er et hus med disciplin og vaner, Watson. Holmes talte lavmældt, mens han lod blikket glide over paneler og møbler. Intet ser ud til at være forandret i årevis, og alligevel må de antage, at de sidste dages begivenheder har sendt stærke rystelser gennem denne orden. Jeg nikkede og mærkede, hvordan stilheden i huset virkede næsten for presset. Da vi kort efter trak os tilbage til vores værelser, kunne jeg høre havet under vinduet som en dyb,
urolig vejrtrækning. Næste morgen stod Holmes tidligt op og trak gardinerne fra med en bestemt bevægelse. Kom til vinduet, Watson. Jeg gik hen til ham og så nu i dagslys, hvad mørket havde skjult. Foran huset lå en smal have, men lige bag hækken faldt jorden brat ned i en hvid væg af kridt, der skar sig lodret mod havet. En bred sti løb langs kanten, men flere steder var den trukket et par skridt tilbage, som om naturen eller forsigtighed havde justeret dens forløb. Dette er en interessant facade, men det, der interesserer mig mest, er, hvad vi ikke kan se herfra. Jeg taler om klintens sider og eventuelle hylder eller fremspring. Holmes tog sin hat og sin stok. Lad os gå ned og hilse på havet, Watson. Vi fandt obersten i forhalen, klar til at ledsage os ud. Jeg tænkte nok, de ville begynde med klinten her, Holmes. De tænker rigtigt, oberst. Vi må forstå scenen fuldstændigt, før vi kan tro noget som helst på aktørernes forklaringer. Vi gik gennem haven og trådte ud på stien, hvor vinden fra havet straks bed i kinderne. Havet lå blygråt under os, og bølgerne slog i tunge slag mod klippens fod. Stien var solid nok, men enkelte steder kunne man se, at jorden langsomt smurede ud mod kanten. Holmes gik i forvejen med hurtige, men beregnende skridt. De sagde, at brillerne blev fundet på en afsats omtrent halvvejs nede, oberster. Ja, det var en fiskerdreng, der først så dem, da han kiggede op mod klippen. Jeg lod senere, men hentede dem op med et reb. Vis os det sted, så godt de kan. Obersten pegede på et sted, hvor stien gjorde en svag bue, og klippen faldt ekstra stejlt. Holmes gik helt ud til hegnet og lænede sig let frem, så jeg med en blanding af frygt og beundring så hans profil mod den hvide afgrund. Han lod en lille stemt falde og lyttede opmærksomt til den tøvende, knassende lyd, der nåede os nedefra. Der er mindst 2 træf mod klippen først enden og helt ned. Det bekræfter, hvad jeg mistænkte, nemlig at klippen har flere niveauer. Vi fortsatte et stykke, og Holmes gik nu ikke længere på stien, men undersøgte jorden nær hegn og buske. Pludselig standsede han ved et mindre redskabsskur, som stod tæt på kanten. Bag skuret fandt han et lille næsten overset plateau, hvor græsset var fladt og jorden trådt sammen. Se her, Watson, de kan ane sporene af fødder. Jeg kiggede ned og så faktisk enkelte skrå indtryk i den fugtige jord. Og se nu med her. Holmes pegede, og jeg trådte forsigtigt hen til den side af plateauet, hvor jorden sluttede brat. Lige under kanten så jeg noget, som først lignede en skygge, men som ved nærmere eftersyn viste sig at være en smag klippeafsats. I den lå nogle få løse sten, og man kunne se spor af slid. En man med sikre ben kunne nå denne hylde via nogle groft håbede trin i kridtet. Ved siden af plateauet var der faktisk en række små, ujævne indhuggede fordybninger. De var en anelse udvisket af tid og vejr, men stadig brugbare for en, der kendte dem. Her har vi klintens første hemmelige etage. Fra denne hylde kan man efter alt at dømme nå en anden afsats, og derfor en skorsti ned til stranden. Det vil vi undersøge senere i detaljer, men nu må vi se brillerne. Vi vendte tilbage til huset, og obersten førte os til sit private arbejdsværelse. Han åbnede et skrin i skrivebordet og tog et par guldindfattede briller op, som han rakte til Holmes. Det er disse her, Holmes. Holmes holdt dem op mod lyset og lod glassene fange den gråt af gennem ruden. Så tog han dem op mod sine egne øjne og så et øjeblik gennem dem uden at sige noget. Disse glas er ualmindeligt stærke, Watson. Den, der bærer dem, er næsten blind uden dem. Rammen er fin, men se her ved højre brillestang, der er et tydeligt mærke efter et hårdt stød mod noget kantet. Jeg kunne nu tydeligt se, at metallet var bøjet en smule, som om nogen havde slået dem mod klippen. De husker, at ingen i huset vil kendes ved dem, oberst. Ingen har erklæret den for deres. Så må vi finde ud af, hvem der alligevel har set den før. Men før vi taler med deres folk, ønsker jeg at møde deres mønling, hvis lægen tillader det, og at se hendes ledsagerske. Jeg skal bede lægen komme, når han er færdig med morgenrunden. Frøken Mars kan de træffe, når som helst hun har nægtet at forlade huset siden ulykken. Det lyder som en skrøbelig samvittighed eller en stærk loyalitet. Eller begge dele, Holmes. Det blev besluttet, at vi først skulle møde frøken Mars. Hun blev ført ind i biblioteket, hvor vi ventede, og jeg så en blegrand kvinde i en simpel, men ordentlig kjole. Hendes ansigt var smalt,
og der var en fasthed i munden, som tydede på stor selvbeherskelse. Hendes øjne var mørke og intelligente, men hun kneb dem let sammen, som om rummet var en smule uklart for hende. De ønskede at tale med mig, herr Holmes. Ja, frøken Marsh, jeg ønsker først at sige, at der intet er besluttet i denne sag. Jeg søger kun at forstå, hvad der er sket. Hvis jeg kan hjælpe med noget til frøken Vardors bedste, vil jeg gerne gøre det. De har kendt hende i flere år. Ja, jeg har ledsaget hende på rejser og ordnet hendes papirer, siden hun fyldte 18. Obersten fortæller, at de ledsagede hende på spadsereturen langs Clinton den dag, ulykken skete. Ja, vi gik sammen ud, som de ofte gør. Men frøken Vardor ønskede på et tidspunkt at gå alene, og jeg vendte tilbage til huset. Senere var jeg i biblioteket med kaptajnen St. Clare, da vi hørte råbet og løb ud. De så således intet af selve styrtet. Nej, jeg så først frøken Vardor, da vi kiggede ind fra kanten, og derefter fandt hende på skråningen. De lyder af nærsynlighed, gør de ikke, frøken Marsh. Jo, det gør jeg. Og de bruger til dagligt briller. Ja, uden dem ville jeg ikke kunne læse eller skrive for frøken Vardor. Har de deres briller på nu? Nej, jeg har det ekstra på mit værelse, men jeg bruger dem kun til læsning. Vil de have noget imod, at jeg får lov til at se dem senere? Hvis det kan være dem til hjælp, har jeg intet imod det. De kender naturligvis historien om de briller, der blev fundet på klippen. Obersten har nævnt det, ja. Har de nogensinde set disse briller før? Holmes tog de guldindfattede briller op på en måde, så hun tydeligt kunne se dem. Jeg må sige, at jeg ikke genkender dem. De ligner ganske vist mine egne i formen, men glasene ser stærkere ud. De er faktisk usædvanligt stærke. Jeg går ud fra, at det er rigtigt, at de uden deres egne briller ville have svært ved at gå hurtigt på en ujævn sti. Det ville jeg, ja. Jeg kan nok orientere mig i et værelse, men udendørs ville det være farligt, hvis underlaget var ujævnt. Under alle omstændigheder må de ikke tvinges til at mindes noget, de ikke husker. Men jeg vil nok senere vende tilbage til spørgsmålet om deres syn. Frøken Marsh forlod rummet med samme kontrollerede ro, som hun var kommet med. Jeg havde svært ved at få greb om hende. Hun virkede hverken kude eller fræk, men snarere som en kvinde, der havde lagt sit hjerte et sted, hun ikke ønskede at vise nogen. Kort efter kom huslægen for at meddele, at vi kort kunne se frøken Vardor. Vi blev ført op ad en tæppebelagt trappe og ind i et lyst kammer, hvor den unge kvinde lå med forbundet pande. Hendes ansigt var blegt, men smukt, og hendes vejrtrækning var rolig. Jeg sad ved hendes seng, mens lægen hviskede med Holmes et øjeblik. Hun har været i en dyb bevidstløshed, men begynder nu at reagere på stemmer. Vi må dog være varsomme, for hukommelsen kan være fragmenteret. En enkelt sætning kan nogle gange være nok, doktor. Jeg talte til hende med så blid stemme, som jeg kunne frembringe. Hendes øjenlåg bevægede sig svagt, men hun sagde ikke noget. Det blev besluttet, at vi skulle lade hende hvile og vende tilbage senere. Da vi igen stod i korridoren, vendte Holmes sig til mig. Vi skal nu bruge resten af dagen på 2 ting, Watson. For det første skal vi undersøge Clintons rumlige forhold endnu nærmere, og for det andet skal jeg sende nogle telegrammer. Telegrammer til hvem? Til mennesker, der kender kaptajn Lionel St. Clare under andre navne. Vi tilbragte flere timer ved Clinton, hvor Holmes, med en tålmodighed, jeg kun kan sammenligne med en videnskabsmand i laboratoriet, målte afstande og noterede vinkler. Han brugte snor, en lille lommebog og endda et simpelt lommekompas. Flere gange lod han mig gå langs stien, mens han selv forsvandt ned til den skjulte hylde og råbte op for at se, hvor min skikkelse kunne ses fra. Jeg må erkende, at klippens form gjorde synsforholdene ualmindeligt bedrageriske. Indmad kunne være synlig fra huset, mens han gik langs stien, men forsvinde ud af syne netop i det øjeblik, han trådte ned på hylden. Det er som et hus med en usynlig mezzanine, Watson. Den, der kender den, kan bevæge sig frit mellem etagerne, mens den uindvidede tror, at der kun findes en. De mener, at nogen har brugt denne mellemetage til at skabe et falsk alibi. Netop, min kære ven. Vi må nu blot finde ud af, hvem der kender trinene, og hvem der har brug for et alibi. Da mørket faldt på, vendte vi tilbage til huset, og Holmes sendte en række telegrammer fra stationsbygningen. De var adresseret til et ægteskabsbureau i London, til en advokat i Liverpool og til en tidligere politimand i Bruxelles. Jeg stillede kun for spørgsmål,
for jeg kendte allerede svaret i grove træk. En gentleman, som talte meget om sin slægts ære, og som gentagne gange havde efterladt kvinder økonomisk ruineret, var en skikkelse, jeg allerede havde set konturerne af. Nu manglede vi blot en endelig bekræftelse. Næste dag havde Holmes fået svar på flere af sine telegrammer. Jeg fandt ham i biblioteket med flere papirlapper spredt ud foran sig, mens hans øjne lyste med den særlige form for tilfredshed, han kun fik, når virkeligheden bekræftede hans teori. Det er som jeg forventede, Watson. Kaptajn Lionel S.D. Clare havner mindst 3 andre navne forlovede sig med kvinder med formue, og i alle tilfælde er han forsvundet med deres penge. I 2 af sagerne nævnes en bleg, intelligent ledsagerske, der først fagligt vurderede damernes økonomiske forhold. En ledsagerske, siger de. Ja, og beskrivelserne svarer forbløffende godt til frøken Saumarche. Det er en kvinde, der begavede sin intelligens til den forkerte side, men som stadig forsøger at bevare et skær af respektabilitet. De tror, hun er fuldt medvidende. Jeg tror, hun har været hans assistent i ordets mest konkrete betydning. Senere samme dag blev vi præsenteret for kaptajn S.D. Clare selv. Han var en smuk mand i 40'erne med velplejet overskæg og en kropsholdning, som stadig bar spor af paradepladsens disciplin. Men i hans øjne var der et restløst skær, som jeg ikke brød mig om. Jeg er taknemmelig for, at de er kommet her, Holmes, for vi ønsker, at det frøken Vardors bedste. Det er godt at høre, kaptajn, for så har vi det samme mål. De var i biblioteket med frøken Mars, da frøken Vardor styrtede, har jeg fået oplyst dig. Ja, vi var optaget af praktiske forberedelser til brylluppet. Vi gennemgik nogle papirer, da vi hørte oberstens råb. Vi sprang begge op og løb ud, og jeg var en af de første ved kanten. De havde altså ingen direkte forbindelse med hendes falder. Hun var følsom og ængstelig her, Holmes. Jeg frygter, at tanken om det nye liv og det ansvar, det medførte, kan have været mere, end hun kunne bære. Jeg vil nødt tænke det, men jeg kan ikke udelukke det. Jeg elsker hende oprigtigt, det her, Holmes. Deres omsorg for hendes navn er tydelig. De har tidligere opholdt dem i både Liverpool og Bruxelles, har de ikke? Jo, som ung officer rejste jeg en del. Og muligvis under andre navne end deres nuværende. En hver man har øjeblik i sit liv, han ikke er stolt af, her, Holmes. Det vigtige er, hvem han er nu. Det er netop spørgsmålet, kaptajn. Holmes lod, som om han var tilfreds med dette svar, men jeg kunne se, at hans blik var blevet køligere. Senere på dagen bad han frøken Marsh om at bringe sine egne briller ned i biblioteket. Her er de briller, jeg bruger til læsning, her, Holmes. Hun rakte ham et par stålenfattede briller med mindre kraftig glas. Jeg takker dem, frøken Marsh. De må ikke tage det hele op, hvis jeg nu undersøger dem med samme grundighed, som jeg ville undersøge et fingeraftryk. Hvis det kan hjælpe frøken Vardor, står jeg gerne til rådighed. Holmes sammenlignede de 2 par briller nøje, målte afstanden mellem glassene og betragtede stængernes form. Han sagde ikke meget, men jeg så, at den lille rynke mellem hans øjenbryn forsvandt, som når en brik falder på plads. Om aftenen bad han obersten om at få lov til at tale med ham alene. Oberst hjerten taknemmelig for, at de har holdt denne sag uden for offentlighedens søgelys. Jeg mener, at vi nu er nået til et punkt, hvor vi kan handle uden at skade deres myndlingsnavn. De har fundet sandheden her, Holmes. Jeg har fundet nok til at handle, men jeg ønsker at skåne deres sind for detaljer, der kun vil volde dem smerte. I nat vil jeg og min ven Watson foretage en undersøgelse ved klienten, som kan være forbundet med en vis risiko. Jeg beder dem kun om en ting, nemlig at sørge for, at kaptajn S.D. Clare og frøken Marsh i aften opholder sig i huset, og ikke har anledning til at forlade det. De skal jeg sørge for. Hvis de sætter livet på spil for min myndlings ære her, Holmes, vil jeg stå i gæld til dem, så længe jeg lever. Da natten var faldet på, og huset var sunket hen i den særlige stilhed, der følger efter undertrykt uro, gik Holmes og jeg atter ned mod klinten. Månen stod svagt bag skyerne, og havet lå som en mørk masse, hvor enkelte bølgetoppe fik et mat skær. Holmes bar en lygte, et reb og en lille lærredsbusse. Vi gik direkte til plateauet bag redskabsskuret. De ser, Watson, at selv i dette svage lys har trinene i kridtet til at finde for dem, der kender dem. Han bandt rebet fast ved et solidt jernanker og bevægede sig med en uhyggelig sikkerhed ned på den smale hylde. Jeg fulgte efter med mindre øjne, men nåede ham uden uheld. Fra denne hylde fører en skrå knække sti videre ned mod en anden afsats.
Jeg har tidligere i dag set, at man derfor kan komme næsten ubemærket ned til stranden og op igen af en anden vej. Vi bevægede os langsomt nedad, mens kridtet smurede under vores støvler, og havets lyd blev kraftigere. Til sidst nåede vi en bredere hylde, hvor der var tydelige tegn på, at mennesker havde opholdt sig gentagne gange. Holmes lyste langsomt hen over klippevæggen og jorden. Pludselig standsede han og holdt lygten tæt ved en sprække i klippen. Her har vi det, vi kom efter, Watson. I sprækken lå en lille metalliske, som syntes skåbet ind, så kun et hjørne var synligt. Holmes tog den forsigtigt ud og åbnede den. Indeni lå flere sammenfoldede papirer og en lille pung med smykker. Jeg vil ikke undersøge indholdet her. Det er nok at vide, at man har haft behov for at gemme noget på et sted, som kun en våghals ville kunne nå. Vi gemte æsken i Holmes lærredsbusse og fortsatte ned til stranden. Der så jeg, at en smal, snoet sti førte op mellem klippefremspringene til en anden del af skrænten, hvorfra man uden større besvær kunne nå tilbage til stien nær huset. De forstår nu konstruktionen, Watson. En man kan forlade huset, forsvinde et øjeblik ud af syne, når denne hytte skjule noget, og er der dukke op på stien, som om han blot havde været ude af syne i nogle få sekunder. Og brillerne, Holmes. Brillerne er nøglen til hele denne konstruktion. Den, der lagde en plan, hvor en nærsynet kvinde skulle ledes til kanten af en kridtklint, kunne ikke selv være nærsynet og samtidig bevæge sig sikkert på disse hylder. En mand, der er afhængig af stærke briller, ville aldrig risikere et sådan terræn uden dem. Så brillerne tilhører ikke gerningsmanden, men en, der skulle fjerne sig. Det er min overbevisning, at de tilhører frøken Mars. Hun har sikkert haft et stærkere arbejde til brug udendørs, men hun vil ikke kendes ved den, fordi de forbinder hende med stedet, hvor ulykken skete. Næste morgen bad Holmes om, at alle samledes i biblioteket, så snart lægen erklærede frøken Mardur i stand til at høre for ord. Sollyset faldt gråt ind gennem vinduerne, da obersten, kaptajnen og frøken Mars tog plads. Jeg stod ved kaminen med notatbogen i hånden, mens Holmes stod ved skrivebordet med den lille metalliske foran sig. Jeg har bedt dem om at samles her, fordi der nu foreligger oplysninger, som kaster et nyt lys over den ulykkelige hændelse ved Clinton. Jeg skal bede dem alle om at lytte, uden at afbryde, indtil jeg er færdig. De har ordet her, Holmes. En nærsynet kvinde, der uden briller knap kan se forskel på en sti og et hul, vil sjældent vælge selv at spacere helt ud til kanten af en kridtklint. Hvis hun derimod bliver lidt ud af en person, hun har fuld tillid til, er sagen en anden. Den person må selv have et sikkert syn eller kende klintens skjulte trin så godt, at han kan bevæge sig der uden fare. Brillerne, som blev fundet på hylden, stammer fra en sådan nærsynet person. Det fremgår af styrken i glassene, at bæreren uden dem ville være næsten blind. Men hvem i huset opfylder disse betingelser? Holmes lod blikket glide langsomt fra den ene til den anden. Ikke obersten, som hverken bruger briller eller kender hylderne, og ikke frøken Bardur, som slet ikke bruger briller. Kaptajn St. Clair bruger slet ingen briller. Tilbage står frøken Sarah Marsh, som selv har indrømmet at være nærsynet og afhængig af briller. De kan ikke mene, at jeg har ønsket min veninde noget ondt til herr Holmes. Jeg mener, at de i mange år har brugt deres skarpe intellekt på at hjælpe en mand, som har gjort en levevej ud af at love ægteskab og efterlade kvinder ruineret. Jeg har brev fra et ægteskabsbureau og vidnesbyrd fra tidligere sager, hvor en ledsagerske med deres udseende og evner vurderede de pågældende damers midler, før kaptajnen trådte til. Jeg gjorde det for at sikre, at han ikke giftede sig overhovedet. Det er alt. De gjorde det for at sikre, at han kun kastede garnet ud, hvor der var rig fangst. Men denne gang skete der noget uventet. Frøken Vardur viste sig ikke blot at være formående, men også usædvanlig og prægtig og hengiven. Det blev vanskeligere for dem at betragte hende som endnu en brik i hans spil. Hun var god mod mig, herr Holmes. Netop derfor blev deres rolle ubærlig. Kaptajnen derimod planlagde at bringe sagen til ende efter kendt mønster. Et fad fra Clinton ville efterlade ham som den sårtyngede forlovede, men sin kvindelige ledsager skal kunne vidne om, at den stabbes brud havde været nervøst anlagt og melankolsk. Det er en afskyelig fantasi, de udfolder, herr Holmes. Det er snarere en temmelig nøgtern gengivelse af deres tidligere bedrifter, kaptajn. Dokumenterne i denne æske, som de skjulte på hylden, beviser, at de allerede har omsat betydelige beløb fra tidligere ofre til deres egen fordel. Smykkerne er gaver, de har fået ved forlovelser, de aldrig havde til hensigt at fuldbyrde.
Kaptajnens ansigt blev gråligt, og hans hånd søgte automatisk mod lommerne, som om han stod på en paradeplads og søgte efter et sværd, der ikke var der. Det kan ikke bevise, at jeg ønskede helen ondt. Det behøver jeg heller ikke, hvis frøken Vardur selv kan fortælle, hvad der skete ved kanten. I det samme åbnedes døren stille, og frøken Vardur trådte ind, støttet af lægen. Hendes pande var stadig forbundet, men hendes blik var klarere end dagen før. Jeg har vurderet, at hun kan tåle nogle få minutter, hvis de taler mildt. Frøken Vardur, de befinder dem blandt venner, som ønsker sandheden til deres bedste. Kan de huske, hvem der gik ved deres side, da de nærmede dem kanten af klinten? Jeg gik først med kaptajn S.D. Clare. Han talte om vores fælles fremtid og om, hvor nødvendigt det var, at jeg gav ham fuldmagt til visse finansielle dispositioner. Jeg blev urolig og sagde, at jeg ønskede at rådføre mig med obersten. Han blev irriteret, men skjulte det hurtigt med et smil. Så kom Sara hen til os. Hvad skete der så? Hun sagde, at jeg så træt ud, og at den friske luft ved kanten ville gøre mig godt. Kaptajnen sagde, at han ville gå tilbage til huset for at hente et brev, jeg burde se. Jeg gik videre med Sara. Jeg var urolig, og mit hoved værkede. Jeg husker, at hun lagde hånden på min arm og sagde noget om, at jeg måtte stole på min egen dømmekraft. Jeg gik tættere på kanten end sædvanligt. Pludselig blev alting utydeligt, som om tågen var rykket ind i mit hoved. Jeg husker, at jeg famlede efter noget og mærkede, at mine briller røg af. Der var et skrig, måske mit eget, og så mørke. Hun tav og lukkede kort øjnene, og lægen lagde en hånd på hendes skulder. Det er nok frøken Vardur. Tak, frøken Vardur. De har sagt netop det, vi behøvede. Det stemmer nøje overens med de spor, vi har fundet ved klinten. Da deres briller faldt, var de hjælpeløse nær kanten. En, der stod ved deres side, kunne med et let tryk eller blot en uagtsom bevægelse bringe dem ud over kanten. Brillerne blev senere fundet på en hylde, hvor ingen uden kendskab til de hemmelige trin kunne have placeret dem. Det viser, at den, der stod ved deres side, ikke ønskede, at nogen skulle se forbindelsen mellem deres fald og hendes eget synshandicap. De kan ikke bevise, at jeg skubbede hende her, Holmes. Det er muligt, at de i sidste øjeblik tøvede frøken Marsh. Sporene på plateauet tyder på, at 2 personer har stået tæt ved kanten. Der er også mærker, som kunne stamme fra et desperat forsøg på at genvinde balancen. Men selv hvis de kun lod det ske uden at gribe ind, bærer de et moralsk ansvar, som ingen menneskelig domstol helt kan måle. Den, der bar det fulde ansvar, er imidlertid kaptajn S.D. Clare. Det var hans plan, hans tidligere forbrydelser og hans skjulte dokumenter, der gjorde dette til mere end en ulykke. Jeg har allerede sendt en detaljeret redegørelse til en kollega ved politiet i London. Det vil være op til myndighederne at afgøre, hvordan de begge skal stilles. Der blev en tung tavshed i rummet. Obersten sad med nedbøjet hoved, som om år pludselig var lagt oven på hans skuldre. Hvis det er sandheden her, Holmes, er jeg den skyldige en dyb tak. Jeg vil ikke modsætte mig nogen handling, de finder nødvendig. Kaptajnen forsøgte endnu et øjeblik at fastholde sit overlegenhedsudtryk, men da en vognstøj lød fra gårdspladsen og 2 betjente trådte ind, brød facaden sammen. Frøken Marsh stod med foldede hænder og så fra den ene til den anden. Jeg vil ikke flygte. Jeg vil blot bede om, at frøken Vardur ikke hører mere om min rolle, end hun absolut behøver. Det ønske kan jeg kun bifalde. Hun vil få at vide, at en uærlig forlovet er blevet afsløret, og at en person, hun stolede på, var indblandet, men at de i sidste ende valgte at tale sandt. Frøken Marsh bøjede hovedet og lod sig føre bort af betjentene sammen med kaptajnen. De følgende dage var præget af stille sorg og forsigtige samtaler i Cliff House. Frøken Vardur kom så langsomt, og obersten blev næsten blidere i sin strenge værdighed, som om han havde lært en hård lektie om tillid. Da vi endelig gjorde os klar til at forlade huset, stod han længe på trappen med vores hænder i sine. Deres besøg har reddet mere end blot et navn her, Holmes. Det har reddet en ung kvindes fremtid. Det glæder mig at høre, oberst. Jeg håber, at frøken Vardur en dag vil kunne betragte dette som et mørkt kapitel, der blev lukket i tide. Vi kørte bort gennem tågen, mens havet bag os fortsatte sin evige brusen mod kridtskanten. På toget tilbage til London sad Holmes længe tavs med lukkede øjne. Jeg vidste, at han gennemgik hver detalje endnu en gang for at sikre sig, at intet var overladt til tilfældigheder. Til sidst åbnede han øjnene og tændte sin pibe.
De ser, Watson, hvordan et enkelt par briller kan afsløre en hel kæde af bedrag. Jeg må indrømme, at jeg aldrig havde forestillet mig, at glas og metal kunne være så talende. Alt i verden taler, min kære ven. Det er blot de færreste, der har lært at lytte. Jeg smilede og lod blikket glide ud af vinduet, hvor landskabet gled forbi i grundnuancer. Endnu en sag var afsluttet, endnu et menneskes skæbne ændret, og endnu en gang havde min ven vidst, hvad hans enestående evner kunne udrette. Mange år senere, da meget var forandret, og flere af de personer, jeg her har omtalt, ikke længere fandtes blandt de levende, tog jeg mine gamle notesbøger frem. Jeg læste igen om den novemberdag, hvor et par guldindfattede briller blev nøglen til at redde en ung kvindes navn fra ærkrænkelse. Det er på baggrund af disse notater, at jeg har nedskrevet denne beretning til dem, kære læser. Hvis de har fulgt os hele vejen fra Baker Street til den vindomsuste kridtskrant og tilbage igen, skylder jeg dem min oprigtige tak. Jeg vil gerne bede dem om, hvis denne fortælling har behaget dem, at give deres velvilje til kende. Tryk på symbolet for at vise deres anerkendelse med et like, så vil andre også lettere finde frem til denne lille sag fra ufortalte sager om Sherlock Holmes. Hvis de ønsker at følge os på flere af vores eventyr, vil jeg varmt opfordre dem til at abonnere på kanalen, så de får besked, når en ny sag føjes til samlingen. Skulle de have tanker, spørgsmål eller blot et indtryk, de ønsker at dele, vil en kommentar nedenfor altid være velkommen og med stor interesse blive læst. Skulle de finde glæde i disse fortællinger og ønske at støtte vores fortsatte arbejde, kan de via den lille kode i hjørnet af skærmen eller linket i beskrivelsen give et bidrag efter deres eget valg. I beskrivelsen vil de også finde henvisninger til helt andre serier af fortællinger, som adskiller sig fra denne, men som måske alligevel kan vække deres nysgerrighed. For nu vil jeg imidlertid tage afsked og takke dem endnu en gang for deres tid og opmærksomhed, og jeg håber inderligt, at vi snart mødes igen ved næste sag på ufortalte sager om Sherlock Holmes.